Sulaqatigiit Samarbejdspartiet. Uanset om du arbejder som rengøringsdame eller direktør. Uanset om du taler engelsk, dansk eller grønlandsk. Uanset om du kæmper med at betale dine regninger, eller om du har overflod, så har vi plads til dig. Vi er nødt til at styrke hinanden. Vi må kollektivt løfte vores selvværd og sammen gå ind i vores fremtid. Vi er både individer og en del af helheden. Vi udgør alle vores land. Hos os er der plads til alle. Jeg hedder Michael Rosing. Jeg er født i Asiat i 1968. Jeg tilbragte min barndom i Ilulissat og nåede min barndom og min ungdom i Danmark. Så flyttede jeg tilbage til Grønland, hvor jeg boede i Sisimiut, og der boede jeg nogle år. Så flyttede jeg til USA for at læse. Jeg er biometriker, uddannet ved University of Alaska Fairbanks. Da jeg var færdig med at læse, så flyttede jeg tilbage til Grønland, og så har jeg boet i Nuuk siden. Jeg har arbejdet forskellige steder, både på Naturinstituttet som biometriker. Jeg har engang været bundgarnsfisker. Jeg har undervist som lærer på GU. Jeg har været skolevikar. Jeg har undervist i statistik på universitetet. De sidste par år der har jeg haft en charterbåd, så jeg sejler med turister. Jeg er jagtguide på rensdyr og på ryper. Jeg er fiskeguide på havfiskeri og på fluefiskeri. Og de sidste 4 år der har jeg været politiker. Alt fiskeri i Grønland skal være bæredygtigt. Når man fisker bæredygtigt, så kan man samlet set fange mere og mere stabilt, end når man ikke fisker bæredygtigt. Måden at sikre bæredygtig fiskeri på, er at MSC certificerer det hele. MSC betyder, at der er nogen udefra, der holder øje med, at vi følger alle de regler, som skal til, for at fiskeriet er bæredygtigt. Derfor gavner det os selv på den lange bane. Plus, at når vi har MSC-certificeret, så har vi adgang til markeder, som vi ikke har adgang til, hvis det ikke er MSC-certificeret. Demokrati betyder, at alle har ret til at deltage. Jeg er dansktalende grønlænder. Mange dansktalende grønlændere får hver dag at vide, at de er forkerte. Vi får at vide, at vi ikke må deltage i den politiske diskussion, fordi vi taler dansk. Det vil jeg gøre op med. Fordi demokrati betyder, at der er plads til alle. Vores børn, ingen børn, skal vokse op med den følelse af, at de er forkerte, og de ikke må deltage. Demokrati betyder, at der er plads til alle, og vores børn skal alle sammen lære, at der er plads til alle. Sammen er vi stærke. Danmark, Grønland og Færøerne er hver for sig små riger. Men når vi står sammen i rigsfællesskabet, så har vi en stærk stemme internationalt. Alukut, Louisi Guatsin i Metropunga, gik med til med lukke mit asbang. Umenne minun gossimuga, i kaasa midu äärisattoqaffimi, pinattoqaffimidu, toaattorsimulluga. Medraallungari malungisinnaasimawa äärisarnerpiniarnerlu iluin piikkunnaatiqarpallaattorsuusimanaga. Taamaattumillu atoarnerutungaan inuunerma sangutinniarnissaa malunarsimu. Angajoqqaanningaani taperssarneqarna innertorussua tamassumi iluin misingisimawa. Tamannalu assu aamaqavistissaqarfigiwa. Massakkullu ilismatusarfimmi. Ilinniangaarnaamma sitoruttarpara. Nuliaqarpunga marlunillu erneqarluga. Sutaqaterigisittisunu ilanguppunga una uperiuaannarsimagakku kikkutamarmik oqartussaassuseqartu. Kikkutamarmik kiffaangissuseqarsinnaallut inuneqartariaqartu. Angajoqqaatut pingaartittoruissuara meeqqamma siunissarisaartuunissaan. Taamaattumillu meeqqamma inut inerikkiartornerat aama pingaartittoruissullu. Angajoqqaatul likisimiingilanga meeqqamma inut inerikkiartornissaan ineraattartitsuussallu. Meeqqatta siunissarissaarnerulernissaat qulakkeerniarlugu meeqqerivit pittangorsaavigilisaajaqalerpagut. Meeqqerisullu atungassaatitaat aama pittangorsaavigilisaajaqalerlutigit. Tassaangami taakku angajoqqaat suleqatigaluit meeqqa inerikkiartorneranik aama suleqataasussat.
meeqal atuarfiat pittaanerusoq pilersissaguttigu meartatta imminnuttiginerat nukittorsartariaqalupparput meartatsinnut meeqat atuarfiat ornigilarnerusoq aama pilersittariaqalupparput meeqat atuarfiat kiffaangissuseqarnernerusoq sulissutingilertariaqarparput atuarfimmi ornigilarnerusoq tassaammat meeqamut aama kiffaangissuseqarnermik tunisisinnaasuq meartatta akunnerpassuit atorsinnaasarpaat ilikaaqarniarsaralutik taamaattumilluk kiffaangissuseqarner misingittorsinnaasarlunikku tamanna pittangorsaaffigiниарлугу исмассарсиалериneq исмассарсианиллу пивиусунгортитсиннааneq фаагитут меққанутунниунниартигу тассуна мераартагут имминуттитигинерулерсиннаассаппут меққаллу ангусай киситсиннааюннаарлутик меққап инут инераккиарторнера аама қатигунерулиссаа qolernanngittumik aama meeqanik nuanarnerusingik tamanna pilersittisinnaava meeqammin nuannaarlu tassaava inuanermi sunittamani angusarissaarsиннаасо I Samarbejdspartiet der arbejder vi benhårdt for, at vores børn og unge her i Grønland skal få en bedre fremtid. I virkeligheden så drejer det sig ikke så meget om dig og mig for os. Det drejer sig i virkeligheden om vores efterkommere. Jeg er selv vokset op delvis på et børnehjem og i en plejefamilie og har oplevet, at min familie gik i stykker. Når sådan noget sker, så er det rigtig vigtigt, at vi kan træde til som samfund og kan hjælpe de børn og unge, der har det svært. Hele grunden til, at jeg kan stå her i dag, er, at jeg fik den hjælp, da jeg skulle have den. Grunden til, at jeg taler dansk primært, det er fordi, at jeg fik hjælpen, da vi var flyttet til Danmark. Jeg synes, at Grønland skal have højnet sin velfærd, og jeg synes særligt, børn og unge skal have en stemme. Vi snakker alle sammen om, at vi gerne vil hjælpe børn og unge, men hvordan skal vi gøre det? Jeg synes, vi er nødt til at stå sammen på tværs af partier og på nationer, og jeg synes, at vi inden for rigsfællesskabet har nogle rigtig gode muligheder, som vi skal gøre brug af. Samarbejdspartiet mener, at vi skal lave en rigsfællesskabet version 2.0. Hvad er rigsfællesskabet i dag? Vi synes, vi trækker os længere og længere væk fra rigsfællesskabet i Grønland, og samtidig med det, så synes vi, at vi har i højere og højere grad brug for at gøre brug af kompetencerne inden for rigsfællesskabet. Vi kunne godt tænke os at gå i yderligere dialog med Danmark og med Færøerne om, hvor de kan hjælpe os henne på børn- og ungeområdet, folkeskoleområdet, uddannelsesområdet og med at dygtiggøre os, sådan så vi bliver mere selvbærende i fremtiden. Samarbejdspartiet mener, at vi er nødt til at erkende, at vi i en rumtid fremover har brug for tilkaldt arbejdskraft. Faktisk så mener vi, at vi altid er nødt til det. Det er ikke anderledes fra andre lande i hele resten af verden. Vi kan ikke være eksperter på alt det, som et samfund har brug for i en befolkning med kun 56.000. Omkring 5.000 børn og unge, siger Mio, vores børnetalsmand, har det svært i landet i dag. De 5.000 børn og unge i dag har brug for vores hjælp. Børn og unge er sådan set ligeglade med, om vi snakker engelsk, grønlandsk eller dansk. Mens vi sidder her og optager video for at blive valgt ind i Inatsisartut, og mens alle politikere i landet er ved at opruste til, at de håber, at de kan beholde deres taburetter til næste gang, så er der børn og unge i landet, som sulter, som overvejer selvmord, som har det skidt derhjemme, som oplever vold. Det kan ikke være rigtigt, at mens vi sidder og optager os selv, os voksne, og de kunstige skel, som vi har sat op mellem hinanden, så samles vi ikke og samarbejder om det, der er aller vigtigst her i landet, nemlig vores udsatte børn og unges fremtid. De fortjener at få en hjælp. Sudaratisi Tisut, Samarbejdspartiet. En fremtid, som du kan stole på.